Hvad hedder du? Jeg hedder Niels. Så jeg kunne ikke sove igennem om natten. Jeg vågnede om natten med abstinenser. Jeg savner ikke at drikke. Jeg savner at være ung og kunne holde til det. Altså, jeg skal fandme ikke have alkohol ind i mit liv igen. Fortryder du det nogensinde? Hvilken del af det? Noget af det. Er der været fortryder? What part of the madness? Jeg synes, man skal passe på med at fortryde for meget. Mm. Der er ting, jeg fortryder. Jeg fortryder ikke det liv, jeg har levet, fordi jeg har haft et fedt liv. Jeg har udlevet enormt mange drengedrømme. Og jeg ved jo ikke, hvordan det er at sidde og være 40 år gammel og ikke have fået udlevet sine drengedrømme. Mm. Det tror jeg fandme... Det tror jeg fandme... Ja, det har jeg, du ved ikke. Og det tror jeg fandme også, det er fucked. Så har jeg selvfølgelig fået nogle andre ar på sjælen og noget på grund af det, jeg har været igennem. Men altså... Jeg har selv valgt det her, altså jeg var tiltrukket af den livsstil, og jeg valgte det selv, og der er ting, jeg fortryder, som jeg har gjort, og som jeg har sagt, og især jeg har såret en masse mennesker på grund af mit misbrug, og det fortryder jeg selvfølgelig rigtig meget. Er det mere så din familie eller fans? Familie og nære venner og kærester venner? Og sådan noget der. Nej, nære venner. Ja, det kan også godt være, at jeg har såret et par nære venner hen ad vejen, det skal jeg ikke kunne sige. Jeg har haft mange af dem, så det kan godt være. Hvad laver du nu? Altså, hvad får du tid til at gå med? Jeg bruger enormt meget tid sammen med min datter. Mm. Min datter, hun går ikke i daginstitution. Hun bliver passet af mig. Gør hun det? Ja, for det meste. Mig og hendes mormor. Og hendes mor, selvfølgelig også. Så du er blevet sådan stay home dad? Ja, også det. Altså, jeg laver mange ting. Jeg har en blog, alkoblog.dk. Har du det? Ja, det er, hvor jeg skriver om misbrug og alkoholisme og afhængighed. Tanker og følelser, anekdoter og den slags. Så det er en dagbog? Afhængighed og misbrug. Ja, men det er det ikke rigtigt. Jeg fortæller ikke sådan rigtigt. Men jeg kan godt fortælle en personlig historie, hvis jeg har haft en eller anden oplevelse, som på en eller anden måde er relateret til mit misbrug eller til min afhængighed. Ja. Så kan jeg godt, men jeg fortæller også gamle historier og nye historier. Også bare sådan tanker og følelser og sådan noget der. Og så har jeg, som vi irriterende kunstnere, vi jo altid skal have, så har jeg også nogle projekter i støbeskeen, som jeg ikke vil løfte sløret for endnu. Er det ikke sådan, man skal sige det? Er det ikke altid, det er altid projekter, der de skal være i støbeskeen, og ja, der er et eller andet slør, der er et eller andet slør, man ikke vil løfte endnu. Men jo, altså der, jeg går og roder med nogle ting, som kommer. Får man meget fisse som musiker? Jamen altså, der er mange piger, der er tiltrukket af musikere, og også bare, jeg tror det der med det der, jeg tror bare generelt, altså at kvinder er tiltrukket af mænd med succes, og det synes jeg faktisk ikke, der er noget i vejen med. Jeg synes faktisk, kvinder... Du synes, det er fint med flaskeduller? Nej, jeg synes, flaskeduller, nej, det er for... Det kan selvfølgelig være for billigt eller noget, men jeg synes ikke, der er noget i vejen med, at kvinder bliver tiltrukket af mænd, der klarer sig godt i livet og kan finde ud af nogle ting. Så det kan jeg da godt forstå. Mm. Hvem er dit forbillede? Hvem er mit forbillede? Det er min far. Din far? Ja, det er han. Og når man møder min far, så lyder det mærkeligt, at det har han altid været, sådan også op igennem hele min meget turbulente tid og sådan noget der. Selvfølgelig har jeg masser af andre forbilleder i musik og film og den slags, men sådan mit grundlæggende menneskelige forbillede, det er min far. Fordi min far, han er en rigtig mand, som en rigtig mand bør være. Han banker ikke nogen, og han stjæler ikke for nogen, og han gør ikke nogen fortræde. Han står ved sit ansvar, og de ansvar, han ligesom har valgt at tage her i livet, dem går han 100% all in på. Hvad laver din far? Ja, nu er han så pensionist, ikke? Mm. Men han var ingeniør. Var han ingeniør? Ja, og han er også sådan meget en person, der sådan meget fuldender en opgave, når han starter den, og det gør jeg også meget. Om så er det et fucking alkoholmisbrug, så tager jeg den hele vejen til døren. Det er fordi, han gennemfører ting, og han,
Han er bare fuldstændig fantastisk menneske. Det er han virkelig. Altså, han er fucking sej, min far. Hvorfor 9'eren og ikke 10'eren? Jamen, det har slet ikke noget med tallet 9 at gøre. Hvorfor så? Det tror alle københavnere, men det er fordi, det er udtalt. Det er også skide københavnere, eller? Jamen, det er fordi alle københavnere, de siger 9'eren, men det udtales faktisk 9'eren. 9'eren? I Aalborg, der hedder det bukseren og træeren og buskeren og bajeren og sådan noget. Altså, sådan udtaler man det, ikke? Ja. Bajeren. Bajeren. Bukseren og træeren. Ah, okay. Og så Niels, det blev bare til 9'eren. Nieren. Ja, ham der hed Pau, det var Poweren, og ham der hed Joachim, det var Joggeren. What? Og, ikke? Skinny bitch eller tequila, det er jo lidt dumt at spørge dig, når du er værken. Ja, det er noget, du plejer at spørge folk. Ja. Om. Jeg prøvede faktisk en gang, det er så ikke helt skinny bitch, men der var en gang, hvor jeg prøvede at skulle stoppe med at drikke. Det er sådan, alle folk, der har stoppet med at drikke, de har haft sådan mange mislykkede forsøg på det. Og et af mine mislykkede forsøg på at stoppe med at drikke, der er det sidste, jeg overhovedet havde drukket. Det var sådan en mokai. Og det havde jeg simpelthen så fucking meget nedtur over. Det kan ikke være rigtigt. Det kan ikke være rigtigt, at jeg gik ud med en fucking mokai. Altså, det sidste, jeg skal drikke alkoholiske drikke her i livet, det skal være en fucking mokai. Altså. Hvad fanden skulle det ellers have været? Jamen, det var skrækkeligt. Jeg troede, at det er sådan Jeg tror faktisk aldrig, jeg har smagt en skinny bitch. Det er danskvand og vodka. Nå, jo, er du sindssyg? Nej, det er sgu da en knytnæve. What? Hvornår fanden er det blevet en skinny... Kalder man det skinny bitch nu om stunder? Ja! Det er knytnæver. Det var altid det, vi drak på scenen, mand. I gamle dage. Virkelig? Ja, fordi... Knytnæver? Ja, fordi da vi begyndte sådan at komme i slutningen af 20'eren, så... Så var vi sådan flere på det der turnéhold. Vi begyndte at blive fede. Og så var der en eller anden på et tidspunkt, der sagde til os, at vi bare skulle drikke vodka og dansk vand. Sådan en god knytter der. Hvad for noget? Ja, sådan en knytnæver. Og det var... Ja. Nå, er det skinny bitch? Jeg troede skinny bitch, det var sådan noget ligesom mokai. Jeg troede, det var derfor, jeg fortalte den der mokai-historie. Jeg troede, det var sådan nogle, de lavede sådan noget. Nej, jeg troede, skinny man kunne bitch købe sådan er dansk vand og vodka. Nej, det er en knytter. Det er en knytter. Det er en fucking knytter. Hvordan er din relation til din mor? Åh, jeg er fucking morsdreng, mand. Er du det? Ja, det er jeg for helvede, mand. Jeg elsker min mor, og mig og min mor har et virkelig, virkelig godt forhold. Det har vi. Virkelig, virkelig godt forhold. Det har selvfølgelig været prøvet til tider, ikke? Altså, da jeg drak meget, og i mine helt unge dage, hvor jeg også var sådan lidt halvkriminel og sådan noget der har det selvfølgelig været lidt belastet, men jo, vi har et super godt forhold, min mor og mig. Altså, jeg ringer sgu og snakker i telefon med min mor, både en time og to ad gang nogle gange. Altså, og jo, vi har det rigtig godt. Det har vi. Er du ikke rigtig beef med nogen? Ja, det er jeg. Det synes jeg er ret, rigtig meget balance med mig selv. Jeg går stadigvæk og slår sig med en masse ting. Men man får jo ikke så voldsomt et misbrug, som jeg har haft, hvis man bare er fuldstændig helt korrekt skruet sammen oven i kasketten. Vel? Altså, jeg har det bedre nu i hvert fald, end jeg har haft det i mange, mange år. Man skal helt tilbage til dengang, jeg var helt ung og dum og uvidende. For at jeg synes, i hvert fald selv synes, jeg havde det så godt, som jeg har det nu. Så jeg er glad for, at jeg ikke er det menneske længere. Det er jeg virkelig, virkelig glad for. Jeg er enormt glad for, at min datter aldrig skal møde det menneske. Kan du ikke prøve at rap for mig? Rap? Hvad skulle jeg rap? Et eller andet. Usikker, tvangsneurotikker, knækket indvendig, men det yder, det er skudsikker. Lad være at give den stad her for meget plads. Tomme flasker i min Nike-tas. Fuck ja, yeah, jeg er white trash. Sætter penge over kælling, pansætter hæler var. Lever på det fucking jern, jeg sælger fra. Alt, der ikke dræber mig, gør mig stærkere. Stik mig til, at klikker fucking hos, så kan I lære det, var. Jeg træder alt det pis, det hun fortalte, at Niels drak en masse pils og slog på en eller anden bitch, det fam vildt. I kender mig ikke, I sender et blik og sender et nik, som om vi pludselig hænger og shit. Så vender I jer om, fortæller noget, I tror er sandt, til en, I synes er kompetent til at være den 8. mand. Der fortæller alt det pis tilbage til den første, der ikke kan kende det, og tror, det er et nyt rygte. Og så har Nian pludselig været hammerstiv og aggressiv, og slået en dranker ned og taget en dames gangstativ. Jeg fatter ikke, nogen gider lytte til jeres pis. Lad mig være bitch, I kan alle sutte den her pik. Oh. Niels, ja. Eller Nian,
Kært barn har mange navne. Det har det da. Det var simpelthen en kæmpe fornøjelse. Det har været pissehyggeligt, mand. Jeg elsker bare at ligge og cruise, og det er også dejligt. Min kone har ikke kørekort, så det var dejligt for en gang skyld. Og ikke være den, der skulle køre. Tak for i dag. Det har været skide hyggeligt. Det var så hyggeligt. Kom godt videre. Lige meget. Tak. Hej. Okay, Helle, så tager vi os lige rundt om blokken.